Som Christian sagde, så skal vi læse fra Matthæus kapitel 11, og jeg læser fra vers 20 til 30. Der begyndte Jesus at revse de byer, hvor de fleste af hans mægtige gerninger var sket, fordi de ikke havde omvendt sig. Ved dig, Korazin, ved dig, Bethsaida, for hvis de mægtige gerninger, der var sket, der er sket i jer, var sket i Tyrus og Sidon, havde de for længst omvendt sig i sæk og aske. Derfor siger jeg jer, det skal gå Tyrus og Sidon tåleligere på dommens dag end jer. Og du, Kapernaum, skal du ophøjes til himlen? I dødsriget skal du styrtes ned. For hvis de mægtige gerninger, der er sket i dig, var sket i Sodoma, havde den stået den dag i dag. Derfor siger jeg jer, det skal gå Sodomas land tåleligere på dommens dag end dig. På den tid tog Jesus til orde og sagde, jeg priser dig, far, i himlen og på jorden. Jeg priser dig, far, himlens og jordens herre, fordi du har skjult det for vise og forstandige og åbenbaret det for umyndige. Ja, far, for således var det din vilje. Alt har min far overgivet mig, og ingen kender sønnen uden faderen, og ingen kender faderen uden undtagen sønnen og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på mig, på jer, og lær af mig, for jeg er sagt modig og ydmyg af hjertet, så skal I finde hvile for jeres sjæle. For mit åg er godt, og min byrde er let. Lad os bede sammen. Gud og far i himlen, vi takker dig for dit ord. Vi takker, fordi du har talt til os og åbenbaret dig selv. Nu beder vi dig om, at du vil komme og være her sammen med os, og åbne vores øjne og vores hjertes øjne. Luk vores ører op, så vi kan høre, hvad du vil tale til os. Vi beder dig, Gud Helligånd, om at du vil komme og være sammen med os. Og give os at kunne være stille og kunne høre, når du taler. Vi er helt afhængige af dig, Jesus. I dit navn. Amen. Jeg tror, mange kristne, som streger under i deres bibel, de har streget de sidste vers under, eller de, som vi læste. Jeg tror ikke, vi finder nogen vers i Bibelen, hvor vi møder Jesus ret meget mere kærlig og imødekommende end netop her. Han inviterer alle, der er trætte, der bærer tunge byrder, til at komme til sig. Og så lover han, at han vil give hvile. Jesus siger om sig selv, at han er sagt modig og ydmyg af hjertet. Jeg har ikke lavet nogen grundig undersøgelse, men jeg tror, det er det eneste sted i det Nye Testamente, hvor vi møder, at Jesus taler om sit eget hjerte. Sagt modig, det betyder mild, stille, blid, fredelig. Og så siger han, at han er sagtmodig. Og han siger, at han er ydmyg. Han er tilbageholdende. Viser respekt. Sætter ikke sig selv først. Jesus er en, som alle gerne vil være sammen med. I Esajas' bog, der hører vi, at Esajas siger om den kommende Messias, at han knækker ikke og sønderbryder ikke den osende væge og det knækkede rør. Lige meget hvor nedbrudt, hvor ødelagt et menneske er, så vil det altid blive taget imod og finde trøst, støtte og opmuntring hos Jesus. Vi har i det Nye Testamente adskillige eksempler på netop det.
Lukas han skriver i begyndelsen af kapitel 15, at alle toldere og syndere holdt sig nær til Jesus for at høre ham. Adskillige gange så møder vi Jesus, hvor han sidder til bords netop sammen med toldere og syndere. Og spiser sammen med dem. At sidde til bords og spise sammen på Jesus samtid, det var et ultimativt udtryk for anerkendelse og accept, for fællesskab. Toldere og syndere var mennesker, som var ikke vældigt i hvert fald af samfundets elite. Dem, som anså sig selv for at være noget, ønskede ikke at blive associeret med toller og synder. Som Christian nævnte, så har jeg valgt at læse nogle få vers forud for den tekst, som egentlig står som prædiketekst til i dag. Fordi jeg tror, at det peger på en vigtig sandhed. Jesus, han begyndte at revse de byer, de fleste af de byer, hvor de fleste af hans mægtige gerninger var sket. Fordi de ikke havde omvendt sig. Og han siger, ved dig, Korazin, og ved dig, Bethsaida. Et af problemerne med de ord, det er, at vi faktisk ikke rigtig forstår, hvad de betyder. Vi taler ikke om at revse. Jeg ved ikke, hvornår du sidst har brugt det ord. Og når vi siger, ved dig, så er det ofte kun i en komisk sammenhæng, vi bruger det. Jeg så faktisk en avisoverskrift, hvor der stod revse her for nogle dage siden, men jeg er ikke sikker på, at det fleste folk de forstår, hvad det betyder. Da jeg begyndte at arbejde med teksten her, så det første, jeg kom til at tænke på, da jeg læste ordet revse, det var revselsesretten, som faktisk blev afskaffet i 1985. Altså den ret, der gav forældre og myndighedspersoner ret til fysisk at afstraffe børn. At revse, det betyder at straffe eller irettesætte. Det at sige ved dig, det betyder, at man fordømmer nogen for noget, som de har gjort eller ikke gjort. Man siger, at der vil komme en negativ konsekvens, en straf, for det vedkommende har gjort eller ikke gjort. Og det er netop det, Jesus gør her. Jesus udtaler dom over nogle konkrete byer, fordi de ikke har omvendt sig. Vi møder altså Jesus her, hvor han inden for nogle ganske få vers optræder både som dommer, der udmåler straf, og så samtidig som den mest imødekommende og giver den største kærlighedserklæring, man kan forestille sig. Der er mange mennesker, der ikke kan få det til at hænge sammen. Hvordan kan vrede og straf komme fra samme kilde som ubetinget kærlighed? Hvordan kan Gud både vise vrede og så samtidig være kærlig? Men vrede og kærlighed, det er ikke hinandens modsætninger. Vrede er ikke det modsatte af kærlighed. Der hvor der er ægte kærlighed, der findes potentialet til vrede også. Ægte kærlighed kan blive kilden til vrede. Jeg har ofte tænkt på Josef, altså Marias mand. Og tænkt på, hvilken følelse det må have vagt i Josef, da han blev klar over, at Maria var gravid. Vi får ikke meget at vide om omstændighederne. Kvinders rettigheder på den tid var nærmest ikke eksisterende. Kvinder blev betragtet som en del af mandens ejendom. Og derfor har Marias ageren formodentlig ikke spillet den store rolle for Josef i hans tanker. Men det har den mand, som måtte have gjort Maria gravid. For hvordan skulle Maria ellers være blevet gravid? Fordi Josef elskede Maria. Matthæus skriver, at han var retsindig. Så ville han skille sig fra hende i stilhed.
Han kunne formodentlig have fået Maria dømt for utugt. Men den skam ville han ikke udsætte Maria for. Selvom det Nye Testamente ikke nævner noget om det, er jeg overbevist om, at Josefs umiddelbare reaktion har været voldsom vrede over for den mand, han forestillede sig havde gjort Maria gravid. Det ville være og er en helt naturlig reaktion fra en mand, hvis elskede og forlovede er blevet gravid med en anden. Fordi Josef elskede Maria, blev han fyldt af vrede, når nogen krænkede hende. Kærligheden var netop forudsætningen for vreden. Hvis Josef ikke havde elsket Maria, så havde han jo været ligeglad. Det eneste problem ville måske have været, at han skulle finde en anden. Maria ville have været ligegyldig. Måske ville han have fået Maria dømt for at hævde sin egen ret og for at gøre opmærksom på, at han var blevet krænket. Men Josef blev mødt af en engel og fandt ud af, hvem der var den virkelige far til det barn, Maria ventede. Og det ændrede situationen for Josef. Men selve sagen tror jeg, at vi kan sætte os ind i. Når nogen, vi elsker, lider uret, bliver vi vrede. Jeg står ofte på gaden og taler med mennesker om tro. Jeg har et lille bogbord, som jeg kan klappe sammen og have i min taske, og det sætter jeg op, og så lægger jeg nogle nye testamenter på forskellige sprog, og sætter et lille skilt op om, at alt er gratis. Langt de fleste mennesker vil ikke snakke med mig. De allerfleste, I går forbi. Men jeg får som regel gode og meningsfulde samtaler med nogen. Ofte får jeg lov til at pege på Jesus. Mange mennesker har afskrevet tanken om, at der overhovedet skulle findes en Gud. De færreste af dem gider at tale med mig. Men når jeg en gang imellem kommer til at tale med et menneske, som har afskrevet Gud, så har jeg flere gange oplevet, at der ofte er sket et eller andet i menneskers liv, der har fået dem til at tage afstand fra Gud. Jeg mødte en gang en mand, som havde mistet et barn. Jeg ved ikke, hvilke forhold den mand havde til Gud, før han mistede sit barn. Vores samtale var ikke ret lang. Men det, at Gud kunne tillade, at hans barn døde, fik ham til at tage afstand fra Gud. Hvis Gud ikke var mere kærlig, end at han kunne tillade, at et barn døde, ville han ikke have noget med Gud at gøre. Hans vrede over for Gud var til at tage og føle på. Gud havde ramt det, han elskede, og det affødte vrede. I teksten, vi læste, møder vi Jesus som dommer. Han udtaler dom først over Korazin og Bethsaida og siden Kapernaum. Men han udtaler ikke bare dom. Han forudsiger, hvordan det vil gå på dommedag. Og så om det ikke var nok, så sammenligner han de tre byer med tre andre byer og siger, at hvis de mægtige gerninger, der var sket i Korazin og Bethsaida og Kapernaum, var sket i Tyrus og Sidon og Sodoma, så ville de have vendt om og bekendt deres synd. Jesus er altså ikke bare dommer over den aktuelle situation. Han kender allerede nu udfaldet på dommedag. Og i tillæg, så ved han, hvordan det ville have gået andre steder, hvis man der havde oplevet det, Korazin, Bethsaida og Kapernaum havde oplevet. Jesus giver udtryk her for en indsigt, som kun Gud selv kan have. Lidt længere nede læste vi, at Jesus siger, jeg priser dig, far, himlens og jordens herre. Og så siger han senere, alt har min far overgivet mig. Himlens og jordens herre er Gud selv. Det er ham, som er skaber og herre over alt. Og Jesus siger her, at han har fået overgivet alt.
Det stemmer helt med det, Jesus sagde allersidst i Matteus evangeliet, at mig er givet al magt i himlen og på jorden. Jesus er den, der var ved verdens begyndelse, da himlen og jorden blev skabt. Han er også den, der ved verdens ende skal indtage pladsen på dommersædet og dømme alle mennesker. Han har fået overdraget al magt i himlen og på jorden. Og derfor er det ham, byerne både i Israel og uden for Israel står til regnskab for. Derfor er det også ham, vi og alle mennesker står til regnskab for. Når vi nu ved, hvem det er, vi står til regnskab for, er det vigtigt også at lægge mærke til, hvad det er, der bliver lagt til grund for dommen. Det fremgår helt tydeligt, at grunden er, at byerne ikke havde omvendt sig. Tyrus og Sidon var to byer på den østlige side af Genesarets sø, uden for det område, der hørte til Israel. De har nok hørt rygtet om Jesus, og måske også mødt ham sporadisk. Lidt senere i Matteus evangeliet, der hører vi, at Jesus netop kommer til områderne omkring Tyrus og Sidon, og møder hende, som vi kalder den kananæiske kvinde. Historien om Sodoma og Gomorra, den er relativt kendt, fordi den på mange måder er gået ind i vores kultur som et udtryk for seksuel umoral. Alligevel er det måske ikke alene derfor, at de byer blev udslettet. Ezekiel, han skriver om Sodoma, at byen levede i storhed, overflod og sovløs tryghed, uden at række hjælpeløse og fattige hånden. De blev hovmodige og gjorde, hvad der var afskyeligt, og derefter står der, at da Gud så det, fjernede han dem. Da Johannes Døber stod frem, der skriver Matthæus, at han prædikede, omvend jer, for himmeriget er kommet nær. Senere, da Jesus stod frem, der skriver Matthæus igen, at Jesus prædikede, omvend jer, for himmeriget er kommet nær. Og nu læser vi, at grundlaget for dommen er, at nogle byer, som har mødt Jesus og hørt hans forkyndelse, ikke omvender sig. Ja, Jesus tale er så alvorlig, så han siger, at hvis andre byer uden for Israel på Jesus samtid, men også helt tilbage, før Israel blev et folk, ja, hvis de havde hørt Jesus, ville de have omvendt sig. Det siger noget om, hvor alvorligt det er at have hørt om Jesus, og så alligevel at forkaste ham. Kapernaum var den by, som blev omtalt som Jesu hjemby. Men Jesus siger, at Kapernaum skal styrtes i dødsriget. Bethsaida var den by, hvor tre af Jesu disciple kom fra, nemlig Filip og brødrene Andreas og Simon Peter. Men selv det hjalp ikke. For det, de havde set og hørt, havde ingen forandring skabt i deres liv. Selvom Jesus selv havde gået ved siden af dem, selvom de havde set hans under og hørt hans undervisning, havde de ikke taget imod det og ladet det forvandle deres liv. Jesus sagde, jeg priser dig, far, himlens og jordens herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige og åbenbaret det for umyndige. Den kristne tro er på en ejendommelig måde uendelig vanskelig at få øje på, hvis man står udenfor. Men har man først grebet den, er den så enkel. Hemmeligheden er, at kernen i den kristne tro handler om en person og en relation til ham. Det at indgå i en relation kræver hverken forkundskaber eller uddannelse. Det at indgå i en relation er vi alle sammen i stand til lige fra fødslen.
Prøv at lægge mærke til den kontakt og relation, der er mellem en mor og et nyfødt barn. Jesus sagde om børnene, lad de små børn komme til mig, det må ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Den, der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Den kristne tro handler om Jesus og om at vende om til ham. Det er ikke nok at vide noget om ham. Det er ikke nok at have mødt ham eller at have set ham. Det havde dem, der boede både i Korazin, Bethsaida og Kapernaum. Men dem udtaler Jesus dom over. Den kristne tro handler om en relation til Jesus. Og der kræves ingen uddannelse eller eksamen for at kunne have en relation. Jesus siger videre, at ingen kender sønnen uden faderen, og ingen kender faderen undtagen sønnen og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Jesus fortæller os her først, hvilket fantastisk fællesskab der er mellem Jesus og hans far i himlen. Jesus og faderen er et. Når det Nye Testamente bruger ordet kende, så er det mere end bare sådan at kende til, som vi umiddelbart tænker. Det betyder at kende så godt, som man kommer til at høre til. Ja, man bliver ligefrem et med. Der er ingen forskel på Jesus og hans far i himlen. Derfor kan Paulus sige, at Jesus han er den usynlige Guds billede. Og Hebræerbrevet kan sige, at Jesus er Guds herlighedsafglans og hans væsens udtrykte billede. Og når Jesus i Johannes evangeliet taler med disciplene, så siger Jesus, at den, der har set mig, har set faderen. Men Jesus siger noget mere. For han siger, at ingen kender faderen undtagen sønnen, og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Det er altså ikke kun Jesus, der kender Gud. Jesus viser os, at han er vejen til Gud. Det er derfor, Jesus har den centrale plads i den kristne tro. For uden Jesus er der ingen adgang til Gud. Jesus siger i Johannes evangeliet, jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Kender I mig, vil I også kende min far. Jeg har et lille kors. Det er ikke noget særligt. Men jeg har det sidste stykke tid haft det liggende på et lille bord i hjørnet af mit arbejdsværelse. Her begynder jeg mine dage med at være stille. Og korset her, det skal minde mig om to ting. Det minder mig først og fremmest om Guds vrede. Selvom Gud er min skaber og herre, så er jeg født med ryggen mod ham. Det oprør som mod Gud, som Adam og Eva begyndte, det lever også i mig. Jeg kender ønsket dybt i mig om hellere at ville tjenes end at tjene. Jeg tror igen og igen på løgnen om, at det er det, jeg gør, der gør mig til noget. Jeg tror på, at hvis jeg ikke selv skaber min identitet, så bliver jeg ikke til noget. Og hvis jeg ikke selv skaber resultater, både i mit liv og på mit arbejde, så bliver det ikke til noget. Mit udgangspunkt i alt, hvad jeg gør, det er mig selv. Det lyder måske næsten floskelagtigt, når jeg siger, men det, der er galt, det er, at jeg kan være Gud. Jeg tænker, jeg kan være Gud i mit eget liv. Jeg tror, at jeg selv kan tage kontrollen. Have magten og styre, hvordan tingene skal gå. Men det fører ikke noget godt med sig. Et liv med fokus på mig selv fører til alle mulige bekymringer, skam og frygt. Og ud af det vokser mistillid og konflikt. Det var i virkeligheden det, vi så i Edens have.
For sagen er den, at jeg er ikke Gud og Herre i mit eget liv. Og det er du heller ikke. Og vi bliver det aldrig. Og hvad værre er, så nedkalder det Guds straf. Det, at jeg gør en anden til Gud i mit liv, det nedkalder Guds vrede og straf over mig. Det, at jeg vrager ham som Gud og sætter mig selv i hans sted, er under vrede og dom. Den dag synden første gang kom ind i verden, var det første Gud valgte at gøre ikke at straffe. Han stillede ikke umiddelbart Adam og Eva til regnskab for det, de havde gjort. De måtte, ligesom vi, leve med følgerne af synden. Men Gud sagde derimod, at han en dag ville knuse slangens hoved. Gud ville en gang for alle fælde dom og udmåle og eksekvere straffen for al synd og ondskab. Det var den straf, der blev eksekveret på Jesus, da han hang på korset. Derfor minder korset her mig først og fremmest om Guds vrede over min synd og over hele verdens synd. Men korset minder mig ikke kun om Guds vrede. Det minder mig også om Guds kærlighed, fordi korset netop viser mig, hvor høj en pris Gud betalte for at redde mig og for at redde dig. Ja, Jesus døde på korset for hele verdens synd. Gud har sonet og betalt med sit eget blod for hele verdens synd. Da Gud undlod umiddelbart at stille Adam og Eva til regnskab for, hvad de havde gjort, gjorde han det i kærlighed. At Gud i årtusinder har båret over med menneskers synd, er et udtryk for Guds kærlighed. Gud elsker verden så højt, at han lod sin egen søn dø, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Jeg tror, ingen af os kan begribe, hvad det var for en pris, Jesus betalte for at redde os. Hvis der er nogen af os, der en gang imellem oplever at være alene eller forladt, så se på Jesus. Han blev forrådt af sine egne, selv af de allernærmeste. Da han bad i Getsemane have, der var hans angst så voldsom, at hans sved blev til bloddråber. Og da han hang på korset, der råbte han, min Gud, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Korset er vel det mest modbydelige og bestialske henrettelsesinstrument, vi kan forestille os. Alligevel var den straf, Jesus udstod, ikke først og fremmest fysisk. Den straf, Jesus udstod, var den fulde konsekvens af den død, som Gud sagde, ville ramme Adam, hvis han spiste af frugten på træet midt i haven. Både Guds vrede og Guds kærlighed bliver på en og samme tid udtrykt i korset. Det bliver det, fordi Gud han eksekverer den straf, som du og jeg er skyldige at udstå på en anden, på Jesus, og lader os gå fri. Guds kærlighed bliver udgangspunkt for Guds vrede. Han må straffe synden, men fordi han elsker dig og mig så højt, så rammer han synden på en anden i stedet for os. Det er kærlighed på et kors. Ved at lade Jesus dø på korset, så straffer Gud på én gang vores synd fuldt ud, uden at fordømme os. Og samtidig viser han os sin grænseløse kærlighed. Derfor indbyder Jesus alle, der er trætte og tynget af tunge byrder, til at komme til ham. Han kan og vil give hvile.
Det er ikke sådan, at når vi kommer til Jesus, så bliver alle vores problemer og udfordringer visket væk som en tåge, der forsvinder, eller duk for solen. Når Jesus siger, at vi vil finde hvile for vores sjæle, det betyder, at det regnskab, som vi står med over for Gud, det er en gang for alle gjort op. Når en kasser aflægger regnskab, så bliver regnskabet revideret. Og når revisorerne de har godkendt og underskrevet regnskabet, så bliver kasseren løst fra sit ansvar. På engelsk der siger man faktisk discharged of his responsibilities. Han bliver løst fra sit ansvar. Gud har en gang for alle vist sin vrede og eksekveret straffen på Jesus på korset. Dermed viser han sin ubetingede kærlighed til dig og mig ved at lade det gælde for os. På den baggrund siger Jesus, kom til mig, så skal I finde hvile for jeres sjæle. Der er ofte ikke forskel på det, som vi som kristne kommer til at gå igennem her i livet, og det, som mennesker, der ikke kender Jesus, kommer til at gå igennem. Og alligevel så er der en verden til forskel. For når vi kender Jesus, så kommer vi til at gå igennem det med Jesus ved vores side. Vi har Jesus løfter og Jesus ved vores side. Og det er der ingen, der kan tage fra os. Og det onde og det vanskelige, vi kommer til at møde, det vender han i sidste ende til det gode. Fordi alting skal blive nyt. Og så ved vi, at når vi kender Jesus, så er vi altid det bedste i vente. Lad os bede sammen. Kære Jesus, vi takker for, at du har gjort regnskabet op. Vi takker for, at du fuldt ud har betalt den straf, som vi var skyldige. Vi takker for, at du på så forunderlig måde, på et og samme sted, lod din vrede ramme og samtidig viste din grænseløse kærlighed til os. Vi takker for, at du er vores frelser. I dit navn, Jesus. Amen.